ligger du godt. I dag skal vi behandle piger, som har kastsprængninger på benene, og det gør vi ved hjælp af mikrosklerosering. Ja, Pia, jeg vil nu begynde behandlingen, så du vil kunne mærke et lille prik. Du vil også kunne mærke, måske det svir lidt, fordi stoffet er vævsirriterende. Man kan godt mærke en svinefornemmelse, men for størstedelen er det stort set smertefrit. Måden, man behandler på, er, at man finder karret, hvor karret ligesom starter, og så behandler man med at sprøjte stoffet ind med en meget mere lille nål, hvor man lige skal ramme selve karret og sprøjte stoffet ind, som så lukker karret. Behandlingen foretages ved, at man sprøjter noget vævsirriterende væske ind i karret. Det får karret til at lukke sig, og karret vil derefter nedbrydes af sig selv efterfølgende. Ja, Pia, så er vi færdige med behandlingen. Nu skal du bære støttestrømper i 2-7 døgn, for at behandlingen virker bedre simpelthen, og så undgår du det her hyperpigmentering. Det er også en rigtig god idé, at du går en rask gåtur på en halv time nu her umiddelbart efter behandlingen. Og så skal du undgå hård fysisk aktivitet, karbad og sauna, også den næste uges tid.